Jeg vil vise, hvordan man løser to ligninger med to ubekendte i GeoGebra. Man starter med at åbne CAS-vinduet, og så skriver vi den ligning, de to ligninger ind, vi vil løse. Det kunne for eksempel være 8 lige b gange a i 6. Den ene ligning, og den anden 3 lige med b gange a i anden. Hvilket svarer til, at vi har to punkter på en eksponentiel sammenhæng og skal bestemme konstanterne a og b. Så for at løse ligningen, markerer jeg de to, og så trykker jeg beregn her. Så løser den de to ligninger med to ubekendte, og det prøver vi lige, og så får vi så noget, der er rigtig træls at se på. Så hvis jeg nu lige sletter det igen, så kan jeg vælge, at den skal løse det numerisk. Så har vi løsningerne her. Og hvis jeg gerne vil have flere decimaler på, så i stedet for kun to decimaler, så kan jeg fx vælge 5 decimaler. Det var alt. Ses.